tema, som vi skal høre om i dag, nemlig om venskab. Var det godt, at vi var der engang skrevet sammen med rigtige venner? Og alle, uanset om man er grå eller grøn, om man er ung eller gammel, om man er minikonfirmand eller en meget ældre konfirmand, ved, at det er vigtigt med venner. Hvad var det uden vores venner? Vores venner er med til at forme og bære os. Brudte venskaber gør ondt. Gamle venskaber gør godt. Så vi skal have om venskaber. Det er noget, vi alle forstår på tværs af alder og generationer. Og i den her gudstjeneste, der vil jeg sige alt, hvad der foregår, før den foregår. Ingen behøver at overrumpe, men måske ikke ved i overraskelse. Og sådan skal det være her. Og vi begynder med en hilsen, fordi kirken hilser på hinanden. Og jeg har hilset lidt på hinanden. Ja, men det her kan vi ikke nøjes med. Jeg siger, vil sige, Herre, vær med jer. Og så vil det være rart. Interesseret i at se, hvad vi hver især kan komme med til venskab.
Vi er ikke alle sammen gode til det samme. Vi ved heller ikke alle sammen det samme. Det skal vi heller ikke. Vi skal alle sammen kunne komme med det, som der er brug for, for at sådan et bånd her, det er et rigtigt stramt bånd og en rigtig cirkel. Jeg fandt for eksempel ud af denne her weekend, hvor jeg har været sammen med jer, en ting, som jeg er god til, som jeg ikke vidste, jeg var god til. Og jeg har en ven, som lige her i gudstjenesten var så venlig at fortælle mig, Lene, det er du jo grunden blevet god til det der. Du sidder her og hedder Anne, hun sagde, Lene, du er jo egentlig ret god til det der med ræb. Det anede jeg ikke, jeg var. Men det kan jo også være en opbyggelig ting, at man er god til. Og så har jeg lært spartlerne at binde et knude, der ikke sådan lige skulle gå op. Et råbåndsknude. Nej, det er rigtigt. Ja. Og
så må jeg også spørge. En, der lytter, men jeg er ked af. Nå, ja, men du er også blandt dig. Det skal du også. Det er også rigtigt, ja. Ja, ja, sådan en. Eller en, der går i den samme kjole, måske. Nej, det er ikke nok. Det er ikke nok, nej. Ej, men så må jeg også spørge. For det der, det er et hus, det her, det er et sandhedens hus. Hvis, det, hvis man lyver, så går sprinkleren ikke en gang. Så det går, man kan ikke lyve lidt, det går ikke. Og derfor vil jeg bare spørge dig. Det her er ikke så rart. Hvad kender dig så dårligt? Er en dårlig ven? En falsk ven? En falsk ven? Ja, hvad siger du? En, der ikke gider at sige søde ting, og en, der ikke gider at sige søde ting, og en, der ikke gider at sige søde ting. Kan vi huske den fra skoletiden? Jeg spørger, er der nogen, der aldrig har mødt sådan en i sin skoletid? Der var ingen, der ikke havde mødt sådan en i sin skoletid. Det er rigtigt. En, der ikke siger søde ting, og en, der ikke gider at sige søde ting. Hvad siger du, Sebastian? For 2 år siden, så kom mig og William op og slås. Kom dig og William op og slås? William. Ja, William. Okay, nu læg spørger dig, hvem der vandt. Det er jo ufint. Men er I blevet gode venner igen? Det var godt, det var rigtigt. Der blev jeg. Ja, hvad siger du? Jeg har prøv lige at sige det igen. Jeg har ikke taget lege med så meget vores skole, så jeg har ikke taget lege med. Det er da for galt. Har du ikke nogen at lege med vores skole? Nej, for det er ikke lege med. Hvad er det for noget? Det, ved jeg, sig til dem, at det har præsten stået og sagt, at jeg har alle mine kollegaers opbakke. De skal lege med dig. Hvad er det for noget, Ørger? Det skal de bare begynde med. Ja, hvad er det for noget, du går i skole sammen? Du ser sød ud, så ved du hvad, det der er ikke rigtigt. Så er der også dårlige venner, og det ved vi godt. Jeg tror, at alle mennesker i deres liv har haft gode venner og dårlige venner. Nu hører vi her, at Jesus han siger til dine disciple, I er mine venner. Jesus, hvem tror egentlig, at Jesus vil have som ven? Ja, I ved godt, lad os nu være ærlige, det er også det her med sandhed. Der er nogen, man gerne vil være ven med. Man kan godt være ven med sådan lidt seje, og de dygtige, og dem, der kan det hele, de er lidt for venner. Og så er der måske nogle, der synes, de er så lidt for venner. Hvem tror I, Jesus vil have lidt med? For det kan Gud søn. Hans far har ikke bare penge, hans far har ikke noget med. Okay. Hvem tror I, Jesus gider at være lidt med? Hvad siger du, hvad? Sin disciple. Sin disciple? Nemlig. Det har jeg også lige spurgt, hvad efter det. Men hvem ellers gider han at være lidt med? Jamen altså, kom over, altså. Det, altså, Jesus han er jo ret højt for stor. Han kan jo ikke bruge hvem som helst. Hvad siger du? Han kan have alt. Ja, ved du hvad, det er jo faktisk rigtigt. Fordi selvom at vi er søde og godt kan få venner, så kan ingen være ven med alle venner. Det kan ikke lade sig gøre. Man kan selv ikke være ven med alle. Det er ikke der kan klare så mange mennesker ud af det. Men Jesus kan være ven med alle. Og når Jesus kan være ven med alle, så er det ikke fordi Jesus han siger, nej, hvor er det en sød dreng. Kom, vær ven med. Eller se denne venlige dame, der sidder der. Eller se denne ranke mand. Det er da lige noget for mig. Nej, Jesus, han er vores ven, selvom han også kender vores mørkeside. Jesus han vil ikke være vores ven, fordi vi er søde. Jesus han vil være vores ven, fordi han er kærlig. Og Jesus han vil være en frelser. Og han illustrerer, hvad det betyder at være en frelser. Har I nogensinde set, hvad de der dramatiske episoder, hvor der er en mand, der er ved at drukne? Har I set nogle film, hvor der er mand, der er ved at drukne? Eller en mand, der er ved at falde ned ad bjergsiden? Har I set det? Kan I se det for jer? Der står, manden er ved at drukne, og ja! Jeg har ved at falde ned ad bjerg. Hvad har han så brug for? Det er han nødt til. Hvad har han brug for? Jesus. Han har brug for Jesus. Og Jesus, det er svaret, min dreng. Det skal være, det er simpelthen svaret. Ja. Og hvad er det så? Så er det, Jesus han gør, ligesom han gør, når man ser sådan nogle redningsaktioner her. Og en af de ting, der smidte en kollega, men jeg var kompenseret den forkert. Så nu smider jeg den her. Er der nogen, der kan her, min konfirmander? Hvem kan vente? Her, så. Værsgo. Hej. Ja. Så er det. Og så er det. Se. Nu er jeg færdig, ja. Og jeg forestiller mig, at jeg skal redde jer, så ingen er op. Ja, ja, fantastisk. Hør nu her, så der. Og hvor kommer I så hen? I kommer herop. Og må jeg lige sige, hvad er det, vi har hernede? Det her graven, du er opmærksom på, det skal jeg selv have jer for. Hvad har vi hernede? For det er for, kan alle se, hvad der er nede på døren for, den skal jeg regne op? Og der er rent her. Hvorfor tror jeg ikke det? Det er det, jeg også tænker over. Det er fordi, at i dåb, i den hellige dåb, der fanger Jesus os alle sammen i sin kærlighed. Der er bare sådan her. Der siger han, du er min ven.
Men der var i hvert fald ridderskøn jomfruer. Det var der også sådan nogle, der stadigvæk er langt imellem. Men det her, det er gylfond. Og her er der ræd. Og ræden skal fange os alle sammen. Prøv at tage ned igen. Sådan er det nemlig. Og Jesus, han er den, der har fanget alle med sit kærlighedsræd. Og det ræd, han bruger, det er jo ikke sådan en blot ræd. Ja, det er bare, han har taget med for, eller som min kollega har taget med for at vise jer. Det er, fordi han fanger os på det, man kalder Helligånden. Og Helligånden, det er Guds egen kærlighedskraft. Så man skal forestille sig, at han fanger os med sin kærlighedskraft. Og derfor, så er der sådan en her. Og derfor har vi en ven i Jesus. Og derfor, selvom alle andre venner vil svigte os, så er det ligesom, der står i en gammel sang, der er en ven, der holder ved. Og det er, fordi han kan ikke lide os. Fordi vi altid er dygtige. Fordi vi altid er søde. Fordi vi altid er artige. Fordi vi er englebørn. Han kender godt det udtryk englebørn. Er der nogen af jeres forældre, der nogensinde har kaldt det englebørn? Ja, min mor. Ja, din far mor og hun i hvert fald ikke. Men ved I hvad? Har I lagt mærke til? Engle har ingen børn. Overalt hvor engle omtales, så er det barnløse. Og det er jo fordi, der ikke findes englebørn. Der findes bare børn. Der findes englebørn. Og sådan er det. Børn, der har brug for en frelser, og voksne, der har brug for en frelser. Børn, engle er altid barnløse, og det er også meget godt, fordi hvem kan overfor at være en engle? Det er jo i hvert fald. Sådan er det! Og derfor er det det, som Jesus siger her, at han er vores sande ven. Ham, der fanger os ind, ikke fordi vi er søde og rare. Og så husk at sige, at præsten har sagt i skole dig, du, Jesus står også bag dig. I Jesu navn, nej med mig, kan du bare sige til. Og sådan er det. I glæder over det budskab, der siger jeg nu amen. Og så vil jeg bede kirkebønnen. Og kirkebønnen, det er en bøn for hele vores land og dem, der regerer os.
Mesterfotografen, den der er du. Tak. Vi tager på rundtur, så du skal bare finde en plads. Okay. Ja. Ja. Vi er lidt rundt. Ja. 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 Ånd skaber bånd. Ånd skaber bånd. Ånd skaber bånd. Så er den sidste. Yes. Så er den sidste. Yes. Ånd skaber bånd. Skaber bånd. Ånd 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 skaber bånd.